kløver. Nu må jeg ønske. Jeg vil ønske, at jeg var ligesom Jesper. Han er jo nemlig så stærk og så klog og så heldig. Godnat, Peter Skat. Peter og de forbyttede kroppe. Åh, hvor er jeg? Jeg sov utrolig godt. Mr. Jesper, morgenmad er parat. Hjemmelavet pandekager. Hjemme hos Peter. Åh, hvad er det her for en larm? Hvad er det her for et sted? Skat, der er morgenmad. Hvad fanden foregår her? Ah, mit hår! Jeg ligner jo Peter. Jeg lyder også som ham. Mester Jesper, skal jeg redde deres hår? Har jeg hår? Ja, naturligvis, Jesper. Se selv! Jeg ligner jo Jesper. Men det må jo kun betyde... Vi har byttet kroppe! I skolen. Børn, kan jeg lige få jeres opmærksomhed, for nu har vi matematik. Ja, vi starter ud med noget simpelt. Jesper, kan du svare mig på, hvis 6 plus 6 er lig med x? Hvad er x så? Åh nej, jeg ved altså ikke, hvordan man løser den her. X? Hvad mener han med x? Jeg kan ikke blive til grin foran hele klassen. Ja, x? Vent, x? Det er jo bare... et bogstav. Ej, Jesper, det er så sjovt. Meget sjovt, Jesper. Ej, seriøst. Giv mig et svar. Åh oh, nej, hvad skal jeg gøre? Det hele gik jo så godt. Jeg kan ikke svare på den her. Det er nu. Jeg tror, jeg har svaret på den her. Ja, Peter. X er lige med 12. Imponerende, Peter. Du har virkelig gjort fremskridt her i matematik. Så skal du nok ikke flyttes til specialklassen alligevel. Hvad? Ja, klokken? Nå ja, sikke tiden flyver afsted. Nu skal vi allerede spise frokost. Åh, jeg glæder mig til at se, hvad jeg har fået med. Jesper får altid sådan noget godt mad i skolen. Lille makrel, hvor ser den lækker ud. Au, hold kæft, en klam mad. Det kan det ikke blive værre. Jeg kan lige prøve at åbne den. I frikvarteret. Jeg skal gøre? Jeg kan jo ingen af de historier, de spørger mig om. Mille Makrel, hvor er hun pæn? Jesper, er der noget galt? Pussy Pernille? Hvordan ved du, jeg... du ved? Det kan man tydeligt se, Jesper. Peter er slet ikke så klog. Nå, men hvad er det så, du vil? Hvad nu, hvis jeg sagde, at jeg kunne få dig og Peter byttet rundt i jeres kroppe igen? Mener du det? Ja, ja. Bare følg med mig. Hvorhen? Til det hemmelige laboratorium. Pernille, hvad er det vi helt præcis, vi laver i Pedellens kosteskab? Se nu bare her, Jesper. Så du har lavet det her helt selv? Hvordan har du haft tid til at bygge det? Et godt spørgsmål. Til en anden dag. Nå, vi må hellere finde Peter, inden han bliver for glad for sin nye krop. Sidst jeg så ham, var han med samme lækre lærke. Hvad? Skatslem! Jesper, du er så sej. Det er bare sådan, jeg er. Jesper, kom lige med mig. Hvorfor? Nu er ikke tid til så mange spørgsmål. Hvad er det, vi skal?
vi skal bytte dig og Jespers kroppe rundt igen. Men hvad? Nej! Bare se! Det føles godt at være tilbage i sin egen krop. Nå, nu er vi tilbage til klassen. Klokken ringer snart. Hvad sker der? Nej! Det var det, jeg frygtede allermest ville ske! Portalen! Tiger. Hvor blev Pernille af? Jeg tror, hun blev opslugt af portalen. Skal vi bare glemme det her sket? Ja. Tilbage, Peter. Bare vent og se.